Central Imad må gerne komme med ind på banen, og start nummer 49, Amanda Halvjen Sødholdt klar. Hvorfor har Stine sådan en sort trøje på inden under hendes bølgejakke? Hold da op, hun er bred. Hun plejer ikke at føle så meget i sadlen, gør hun? Stine, hvorfor er du blevet sådan? Prøv lige at se der. Jamen, nu skal du filme. Nej, det er ikke Stine. Det er ikke Stine. Det er Stine på den mørk. Hvor fanden er hun henne? Nu kan jeg ikke finde. Hun er da stor nok at finde. Nu kommer hun på etteren. Nå. Nå, der var hun. Det ved jeg. Der vipper den der bag. Ja, jeg må bare holde hånden nede. Jamen, det havde vi også en snak om i går. Hold da. Det hjælper alligevel lidt med en ordentlig ride der. Ja, nu er golf. Hold nu op, så er det. Nu går jeg lige ind igen. Sig en gang til, den ikke er for sigt.